Hallo, hvad fanden laver du, mand? Hvor er du henne, da? Jeg er fucking over i Søvs, en eller anden fucking lorte, mand. Jeg aner ikke, hvor jeg er. Fuck, jeg er så meget. Du må sgu Hvad undskylde. fanden har jeg gang i? Du må undskylde. Hvordan fanden skal jeg komme hjem? Har du ikke penge eller noget? Nej. Din fucking kok, mand. Oh my god. Fucking luder.